Vi har om krige i middelalderne og har derfor valgt at fokusere på Grevens Fejde og reformationen. Grevens Fejde betragtes traditionelt i dag som Danmarks hidtil sidste borgerkrig, men i dag begynder mange historikere dog at betragte treårskrigen som den allersidste borgerkrig, og en af grundene til det er blandt andet, fordi Grevens Fejde ikke kun var en borgerkrig, da der var rigtig mange udlandske magter, som også spillede en væsentlig rolle for hele krigen. Krigen afslørede både store sociale, men også store religiøse problemer i det danske samfund, og man kan betragte Grevens Fejde som et opgør mellem borgere og bønder på den ene side og adelen på den anden side. Opgøret blev vundet af den militære og økonomiske overklasse, men selve krigen blev mere kompliceret end det, da begge parter i forvejen havde eller senere hen fik allierede uden for Danmark. Nogle af årsagerne til Grevens Fejde var blandt andet, at efter Frederik den Førstes død skulle man i 1533 vælge en ny konge, men man kunne ikke blive enige om, hvem den her konge skulle være, og denne her uenighed, den skyldtes, at hertugen Christian af Slesvig-Holsten, Frederiks ældste søn, som rent faktisk var ment til at overtage tronen efter faderens død, var stor tilhænger af det protestantiske opgør med den katolske kirke, hvilket resulterede i, at de katolske bisper og deres tilhængere hverken ville eller kunne støtte ham som konge, hvorimod den protestantiske fløj i rigsrådet gerne så ham som den kommende konge i Danmark. Det blev derfor i første omgang bestemt, at det var rigsrådet, der skulle styre Danmark. En anden af de væsentlige årsager til Grevens Fejde var også Christian II, som var blevet fængslet i 1532. Han var de fleste bønder og byborgers favorit, og støtten til ham var derfor rigtig stor, især i København og Malmø. Det endte derfor med, at disse to byer de allierede sig med Lübeck, som var stærkt utilfreds med den handelspolitik, man førte i Danmark. Lübeckerne hyrede derfor en slægtning af de danske konger ved navn grev Christoffer Oldenburg som fører for en hær af lejetropper, der skulle erobre Danmark i Christian II's navn. Det var efter ham, at den påfølgende krig fik navnet Grevens Fejde. Da Christian den 3. havde vundet krigen, vedtog han en recess ved Stænderdagen, og den her kilde er så et uddrag fra recessen. I kilden fremgår det, at det var tydeligt, at samfundet udelukkende finder, at bisperne er ansvarlige for krigen, da de så udsat beslutningen om, hvem der skulle være kongen. Og det fremgår så ved, at han siger, at al ulykke, skade, fordærv, blodsudgivelse, mord, brand osv. især kommer af spliden mellem bisperne i forhold til, hvem der skulle være kongen. Grev Christoffer fik magten i løbet af få uger, efter hans hær gik i land ved Skovshoved, nord for København, i juni 1534. Pludselig havde han magten over både Skåne, Sjælland, den skånske og sjællandske adel. Den øvrige adel i Danmark valgte at give hertug Christian den danske krone, og allerede august samme år blev han hyldet som Christian den 3. Efterfølgende hyrede Christian den 3. den erfarne holstenske lejetropsfører Johan Rantzau, som startede med at angribe Lübeck fra Holsten. Men samtidig med det var der udbrudt et stort folkeligt oprør på Fyn, som i første omgang blev standset af Christian den 3.s tropper. Men efterfølgende lykkedes det grev Christoffer og hans tropper at tilbageerobre Fyn. Oprørerne spredte sig til Jylland, hvor Christian den 2.s ven, skipper Clemens, startede den såkaldte Clemensfejde, hvor han og flere bønder brændte herregårde og besejrede en adelshær lidt syd for Aalborg. En måned efter blev der sluttet fred mellem Lübeck og Holsten, hvilket gjorde det muligt for Johan Rantzau og hans hær at tage igennem Viborg til Aalborg, for dermed at besejre skipper Clement og oprørerne, hvor de og hans hær ender med at dræbe omkring 2.000. Derefter lod han byen stå til plyndring, hvor kun kvinder og børn blev skånet.
Kort efter løsriver den skånske adel sig fra grev Christoffers herredømme, da man frygtede Christian II's tilbagekomst. Endnu en svækkelse af den borgerlige fløj sker på Fyn, da Johan Rantzau og sin hær angriber grev Christoffer og hans tropper, som de ender med at besejre. Derefter fortsatte de til København, hvor alt bliver nedkæmpet på deres vej, men København var ikke så let at få til at overgive sig. Det tog derfor et års belejring, før en endelig overgivelse fandt sted. På nogenlunde samme tidspunkt som København var Malmø blevet belejret, men de holdt stand i lidt kortere tid. Grevens Fejde karakteriseres overordnet set som en borgerkrig. Men da flere udenlandske parter spillede en rolle i forhold til krigen, kan man også argumentere for, at den var international. Grevens Fejde havde indflydelse på eftertiden, og derfor vil man også kunne argumentere for, at det var en religiøs krig. Krigsføring i tiden omkring Grevens Fejde. Kongen havde ingen decideret hær til brug, men derimod havde adelen fungeret som hær, når der skulle føres krig. Det fungerede via et skyldeforhold, hvor adelen for eksempel ydede sikkerhed til lavere stående adle og bønder, som gengældte ved at stille klar som soldater, og hvis adelen skulle bruge dem. Adelen deltog også selv i krig, men de fungerede oftest som kavaleri. Dette system begyndte så småt at blive udskiftet med lejeherrer, som indgik en kontrakt for at gå i krig. Dette var også tilfældet ved Grevens Fejde, hvor grev Christoffer blev lejet af Lübeckerne til at gå i krig med sin hær. Hærene man lejede bestod oftest mest af fodfolksenheder bevæbnet med lange spyd og nogle få med skydevåben. Denne krigsføring blev dog hurtigt udskiftet med at kongen erhvervede sig en normal hær i 1614, da lejehære både var for dyre, og de var ikke til stede, hvis krigen udbrød hurtigt. Selvom at Christian II's hærfører har fået kontrol over det meste af Jylland, og bønderne, som både er i oprør på Jylland og Fyn, klart holder med Christian II, for Christian III's hærfører Johan Ritzau hurtigt nedkæmpet oprørene både på Fyn og Jylland og dernæst Sjælland. Til sidst mangler han kun København, som bliver belejret den 24. juli 1535. Og den her belejring var så over et år, hvilket resulterer i hungersnød. Og København kunne ikke holde til hungersnøden i så lang tid, og byen ville bryde sammen, hvis de ikke stoppede krigen. Derfor kapitulerer Christian II's hærfører, og Christian III vinder og bliver dermed kronet som konge. Og vi nu præsenterer konsekvenserne ved Grevens Fejde. En af de mest væsentlige konsekvenser var, at Danmark bliver protestantisk, og kirken bliver protestantisk. Dog kan man sige, at det have været ligegyldigt, hvem der havde vundet, da Christian II også var protestant. Dog kan man sige, at da Christian III blev konge, så bliver reformationen i højere grad indført ovenfra, da han holder meget mere med adelen, hvor at Christian II han i høj grad støttede bøndernes forhold. Og bønderne de fik ved indførelsen af Christian III som konge meget ringere forhold. For eksempel så skulle de betale et gebyr for kompensation for ikke at blive halshugget, hvis de ikke kunne bevise, at de ikke havde deltaget i oprøret. Og en anden, der mistede rettigheder og dominans, det var kirken. For Christian III, han fængslede alle katolske biskopper, da han som sagt før i kilden mente, at de bar al skylden for Grevens Fejde. Og det var til trods for, at de støttede op om ham som konge. Og hermed så blev statskirken kongestyret, og den danske kirke brød med paven i Rom. Men til gengæld så fik adelen det markant bedre, og overalt i Europa så var der en stor økonomisk fremgang, hvor eksporten og handlen steg, men det kom så primært de højere lag, som f.eks. godsejerne og bønderne til gode. Og generelt så blev alle forholdene for syge og fattige værre,
for det var før den katolske kirke, der havde ansvar for at tage sig af syge og fattige. Men det blev nu overladt til byrådet, og det gjorde bare generelt de nødlidendes forhold værre. Derfor siger man også, at adelsvendens tid var startet, fordi de klart havde de bedste forhold. Til sidst kan man også sige, at Lübeck, som før haft stor dominans i Norden, mistede det meste, da de tabte i krigen. Som nævnt, så adskilte krigsføringen sig fra den normale krigsføring, man har set i den tidligere middelalder, og man kan sige, at det afspejlede, at stændersamfundet måske var ved at gå lidt i opløsning. For hvor kongen før havde adelen til at stille op for krig, fordi de havde riddere, og de kunne være riddere og være rid på heste, så hyrede man nu hærførere, som så stillede en hær til rådighed. Og man kan så vurdere, om det var på grund af det, at stændersamfundet gik i opløsning, fordi at man ikke havde brug for den her styring længere, eller det var som sagt med, at stændersamfundet gik i opløsning, at man blev nødt til at ændre måden, man gik i krig på. Man må sige, at det for reformationen ikke har betydet meget, hvilken konge, der vandt Grevens Fejde. Til gengæld har man måske udvidet enevældetidens periode, på grund af at Christian den 3. i høj grad støttede de øverste lag, og måske havde vi haft demokrati tidligere, hvis Christian den 2. var blevet konge, som støttede borgerne.